Så jeg kommet ind i shoppen lige nu, og de er gang med at finde ud af, hvordan fuglen den skal laves helt korrekt. Sådan der ser den ud, spættefugl, og så med kæmpe vinger, lidt ligesom en fønix. Så det er det skitsen indtil videre. Den skal være endnu større. Og det eneste før jeg har fået tatoveret, det har været den her, og det der, og så Trine. Så nu er det spændende, hvor meget jeg tager, det bliver forfærdeligt. Det må tiden vise. Og hvis det larmer lidt, så er det fordi, det er en stor byggeplads i Odense. Sådan her ser det ud, når man lige har fået barberet ben. Og en af grundene til, at jeg faktisk gerne vil have en tatovering af benene, prøv at se den her blodår her. Det er eddermame ulækkert. Og den har jeg haft altid, men lige så snart man begynder at tage så meget, så begynder ens fedtprocent automatisk at trække sig sammen, så flere blodår vil blive tydeligere. Og det er pænt på armene og på brystet og det, men det er sagt ikke pænt på indersiden af låret. Og som bare han lige sagde, at der er lige to asiater, der har stået på bedre en hvide mand. Og det er for noget, jeg kan få med på kamera, men det var fandme godt sagt. Jeg tager det lige håndholdt, fordi det ser altså lidt bedre ud. Nu har han fået det på. En vinge der. Og vingen op der. Og så fuglen ned her. Det glæder mig sgu til. Og kun til, at jeg har bundet City Tattoo, det er faktisk Bruno Nicolaj. Han har fået lavet en masse ting herinde, eller nogen har stort set lavet hele hans krop. Og så havde jeg en kammerat, der var herinde for 6 år siden, der hed Kasper, hvor jeg også tænkte dengang, det var det sgu meget god til. Og så er det hyggeligt. Og så er det, jeg lige barberet mine ben af det, og så det er jo en gestus. Og så har jeg faktisk, jeg har brugt sådan noget bedøvelsescreme på, så jeg kan ikke rigtig mærke lige her, men jeg tror, det er pludselig, så kommer det til. Åh her, jeg kan ikke, hvis lyset er lidt dårligt, og jeg ser lidt tosset ud. Jeg har da prøvet noget så slemt som på mit skilleben. Det gør jeg mig med nas. Det kan jeg altså godt finde ud af. Det skulle i hvert fald ikke være nu, at Nico han havde en overraskelsesprank. Og jeg så stod der var et eller andet hjertelokomotiv på benet. Ej, jeg kan slet ikke beskrive det lige på skilleben. Det er der. Jeg står lige i kameraet en lille smule. Lige nu der er det lidt specielt. Så den bliver streget op indtil videre. Jeg må også se det sådan her. Og så lige nu, så kommer detaljerne bagefter. Men den ser nice ud. Man kan tydeligt se, at det er en spættefugl. Det er fedt. Det er virkelig tydeligt at se. Jeg kan løbe, når man bliver tatoveret her, det gør Niels. Gør det også de andre steder med creme i elver.
Smørbrød. Hvad for noget? Ja, smørbrød. Lyder satme ikke dårligt. Hvor fanden har du sat det henne? Ja. Åh, det er der. Uha. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv oplevet noget så smertefuldt, som når det er her på skinnebenet, når han kører her. Det er lige så det hele varmer i benet, men den er eddermame flot indtil videre. Og detaljen der med ildet, det ser for fedt ud. Ligner ild, lyn, eller andet. Og et stort vingefang her. Og vingefanget nede her. Man kan godt mærke, at man bliver lidt. Men man sveder lidt og sådan noget, fordi det gør sgu ondt. Og det er altså den her fugl her. El Spata. Det er fedt. Det var lige. Så det her er simpelthen en video, hvor jeg får smadret hele mit ben, for at det kan blive lækkert. Jeg får den fede. Du kan godt mærke, at jeg begynder at blive yberpresset. Det er altså et ømme sted, det der. Uha! Det går sgu af nu. Jeg tror godt, man kan se det på mig. Jeg begynder sgu at se det presset og lidt smadret ud. Det gider mig bemærkes. Men det bliver pissegodt. Så det der bedøvelsescreme, det virkede godt, den blev tegnet op nogle steder. Der kunne jeg faktisk ikke mærke noget, men der er fandme ikke mere hjælp at hente det her, mand. Fy for satan. Øj, ja. Man kan godt høre det lidt. Det kunne være, at jeg lægger i kameraet. Det skal jo bare have luft, skal det ikke? Det skulle da dejligt at blive så meget rørt ved. Ja. Jo. Jeg kunne stå og stønne og sådan. Hold kæft, mand. Jeg synes faktisk, jeg er lidt sej. Ej, det sviger lige nu. Kæft for den fede. Det var altså dygtig til. Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Og så husk, hvis der er nogen af jer, der ser med på videoen nu, som er over 18, det skal man være. Så husk, at der er link nede i beskrivelsen til City Tattoo, hvis der er, du selv vil tatoveres. Og både mig og Nicolaj, vi får lavet det her herinde, og det er der en god grund til. Så I burde overveje det samme. Kæft for fedt. Den er forsynet, den her, den er fed, jeg tog op på. Jeg er virkelig vild med det der, fordi hvad det kommer til at kunne give at spille til andre mulige ting. Nu er jeg sådan, jeg lå rystet og stolen, eller hvad kalder man det? Stolen, sengen, den er altså tippet to gange, fordi jeg er alt for stor og ligger alt for uroligt. Og nu er det også mørkt udenfor, så vi har været i gang i lang tid. Så nu kommer der nok til 10 videoer, så jeg fik sgu lige lov til at få en mum tattoo. Den er eddermame fed.
Hold kæft, den varme, de giver. Nå, jeg runder videoen af. Tak fordi I har set med på videoen. Og husk at tjekke Tattoo ind, hvis der er nogen af jer, der sidder og tænker, I også gerne vil have noget. Og hvis det så er på et tidspunkt, så kunne man jo lave det sådan, at folk, der bliver tatoveret, og de siger det til nogen, så kigger jeg ned forbi og siger hej. Så er det altid lidt hygge. Nå, tak fordi I har set med. God dag, GG Army out.